smuk fest. Det handler om entréen. Vi er her nu. Vi skal spille om et par timer. Vi glæder os sindssygt meget. Kom med. Der er heavy chips. Se, vi har aldrig rigtig haft merchandise. Så sker det her. Jeg har aldrig rigtig tænkt over det, men altså... Nu må de gøre det. Hvorfor er det ikke, at man laver håndklæder? Vores setup i dag er sådan det setup, vi har kørt med hele sommeren. Som er mig og Oliver. Hej Oliver! Hej Louis! Jeg skal lige op og stille op. Jeg går med. Du går med. Ja, det gør I også. Sådan ret nervøs. Det er lang tid siden, jeg har været så nervøs. Kommer en masse ting tilbage fra sidste år, da vi spillede her, du ved. Der ser ud, som om der er fucking god stemning derinde. Og jeg tror aldrig, jeg har været mere klar, end jeg er lige nu. Når man starter med at spille koncerter, så har man rigtig mange idéer om, hvordan det skal være. Så snart du går op på en scene, så er der intet af det, der ligesom passer sammen ligger. Vi har virkelig haft nogle små koncerter, og det er virkelig gået op og ned, og gået rigtig meget op og bakke. Meget hurtigt de sidste to år. Men nogle af vores bedste koncerter nogensinde har været for 50 mennesker, og 250 mennesker. Det er finere. Der er lige 7 minutter til på DR3. Skal vi lige snakke om, hvad I skal? Lad os gøre det. Vi spillede for et år siden, eller sådan noget, samme sted. Lidt tidligere dog. Og der var det sådan... Der var vi stadig sådan nye, og så... Kort henne i vores live-set. Vores live-karriere. Så det var sådan et helt sindssygt højdepunkt. Gud, du spillede også i den her sidste år. Ja, præcis. Ja, det er både ulækkert og svedigt på samme tid. Ja. Vi er fucking nervøse, mig og Louis. Altså, det plejer vi ikke at være efterhånden. Det er godt, altså. Det er vigtigt at opbygge det. Det bliver altid en bedre koncert, hvis man lige sådan på dagen har det der. Vi skal op og dø på den scene. Så tager vi jo lidt ind. Det var det her sidste år. Det var fucking sindssygt. I år bliver det dobbelt så sindssygt. Fuck, jeg glæder mig til at spille med jer i dag. Det er virkelig, virkelig, virkelig vildt. Du er helt kort, mand. Jeg har spillet dobbelt så lang tid. Det gør jeg sagt. Vi elsker Skanderborg, altså. Det er for sygt. Uh.